Hej, velkommen til Handelmands Woodshop. I dag skal vi lave et skilt. Min kone hun har ude på vores terrasse et gammelt skilt, hvor der står Oasen på, der vil hun gerne have lavet et nyt. Så det må vi hellere få gjort. Jeg bruger sådan noget lærketræ, så er vi sikre på, at det holder. Så det skal vi lige have skårene rillerne af på den ene side. Så vi må nok hellere se at komme i gang. Husk altid høreværn, sikkerhed. Sopladet er ikke lige helt langt nok, så vi har lige en rille her. Den går vi lige ved siden af og på høvlet ned med håndtag. Så skal vi lige have høvlet den ned. Den midterste spross her. Jeg ved ikke om det er så nemt at se inde på kameraet, men sopladet er ikke højt nok til at nå igennem de her store lærkebræk her. Så den skal vi lige have planen ud. Der. Så skal vi så se ind i en anden afdeling igen og se på at lave nogle bogstaver herfor. Så skal vi lige have målt ud, hvor det første bogstav skal starte inde på skiltet, så det ikke kommer til at starte helt ude i kanten. Så vi starter lige et stykke inde her. Jeg kan godt lide at starte 5 cm ind. Så har jeg lige noget spillerum, hvis det er, man gerne vil have den sat op og skruet ind på væggen og sådan noget. Så jeg laver altid de første mærker lige 5 cm ind. Så lægger vi lige brækket position her. Der skal stå oasen derpå, så vi starter lige med at lægge vores skabelon i, så vi er sikre på, at vi får en bare et nogenlunde pænt mønster her. Så skal vi bare lige have fundet ud af vores lille brædde. Det skal ikke hende, at vi har sådan nogle udgangspunkter her, som vi kan bruge til at måle efter. Så vi er sikre på, at vi får et nogenlunde. Så nu jeg skal finde min streg igen.
Den var helt anden. Det var der. Skal vi lige sætte brændet fast, så væk. Så prøver vi at lave den første bogstav. Så bliver vi færdige med det. Lad os prøve at se.
Så skal vi lige have det skåret af. Så skal vi lige have pudset den. Og så er vi klar til malingen. Så har vi lige fået stemt derop. Så vi lige huske at ryste malingen rigtig godt. Så er vi ved at være klar. Så gælder det om at komme godt ud i hjørnet, så vi kan få nogle pæne bogstaver. Jeg vedligeholder de grønne områder færdigt, og sådan her ville det lyde, hvis jeg ikke lavede mit arbejde. Og for søren dog ren overalt. Men jeg laver mit arbejde, og jeg er glad for at være med til at holde Danmark sammen. Regeringen har pålagt kommunerne at spare milliarder over de kommende år.